Hej med jer venner og velkommen til den her video. I dag der skal jeg ud og optræde til en MGP All-Stars-koncert. Og jeg laver lige en lille vlog som altid. Jeg har lige været i skole, og jeg har lige haft idræt, det er derfor mit hår det ser sådan ud. Så jeg skal lige bade først. Så ja, jeg vender tilbage. Nu vil jeg få gjort mig klar, mens jeg fortæller lidt om, hvad der skal ske i dag. I dag der skal jeg faktisk prøve at filme noget, som jeg ikke har filmet før, og det er nemlig en aftenkoncert. Fordi i dag der er det, at vi først skal spille klokken 6 om aftenen. I dag der er det også fredag, hvilket er nok en af de bedste dage på ugen. Ej, jeg har glemt en pandebånd, skal jeg på. Sådan. Det er sådan ikke så pænt, men det må lige gå sådan der. Men ja, det er en aftenkoncert i dag, og det bliver mega fedt. Jeg glæder mig så meget. I dag der skal jeg optræde sammen med Naja og Emma, og det glæder jeg mig vildt meget til. Det er i Ølgod. Vi har gæt ind klokken 17 i dag, så det er en time før showstart. Og så ved jeg ikke, om vi spiser aftensmad før eller efter showet. Men ja. I må også endelig gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvis I har en idé til en video, jeg kan lave. Det vil være mega fedt. Om det så er en anden form for vlog, eller en sangvideo, eller noget helt tredje, så må I mega gerne skrive ned i kommentaren. Som det sidste, der får jeg lige lidt highlighter på. Nu er jeg færdig med min makeup, så nu skal jeg bare fikse mit hår. Og jeg får også lige varmet at stemme op imens. Så kører vi, og der er cirka en halv times køretur. Nu der har vi lige parkeret ved et eller andet sted. Det er i hvert fald virkelig fantastisk vejr. Kan vi ikke lige snakke om det, mand? Oh my god, mega dejligt. Tak for det, Ølgod. Ja. Men ja, vi skal hen og finde scenen nu, som vi ikke ved, hvor han ligger. Så det var mega dejligt. Damn, du kunne Naja. Ja. Så har vi tutorials på YouTube. Og Emma med sin pizza. Vlogger du? Ja. Hey, vloggen! Nu vil jeg gerne spille noget. Jeg synes, jeg har lært mere om Ja, det, der. jeg sidder derhjemme. Same. Altså, jeg kan noget af alt muligt nu, efter jeg bare skulle det derhjemme. Ja. Er du klar? Der er showtime snart. Piger med, som er klar til at give den mega meget gas. Men altså, jeg synes, at vi skal starte med et fælles nummer. Vil I være med til det? Nu der har vi spillet show og lavet meet and greet, og det var mega søde fans, og nu står vi i kø til Candy Floss. Vi skal have Candy Floss, jeg skal have en pink. Jeg skal have en blå, så vi snor på is. Jeg er på 2 negle på. Nu der er vi på vej hjem. Nu er jeg lige kommet hjem, og nu vil jeg vise nogle ting, jeg har fået af nogle mega søde piger, som ender at se koncerten. Den første ting, jeg fik, det var den her tegning her, og pompongerne, de er altså faldet lidt af, det er mega ærgerligt.
Men den er mega sød, og den er mega cute, så den bliver jeg virkelig, virkelig glad for. Udover det, så fik jeg den her mega søde nøglering, og den er mega, mega sød. Og den vil jeg 100% sætte på min skoletaske. Nu der tænker jeg egentlig bare at hoppe i noget nattøj, og så tænker jeg ikke, det går super længe, før at jeg har i seng, fordi jeg er mega træt. Efter en både lang og helt amazing dag. Men ja, tusind tak fordi I så med i den her video. Hej hej!